Hej, i dag så skal vi lave drengenes køkken. Ja. Og hvad skal vi lave? Jo. Ja, så jeg tænker bare, at vi finder materialerne frem. Jeg ved sgu da Så ikke. går vi hen og henter det. Så henter jeg. Sådan der. Og du må meget gerne skynde dig lidt. Det er pisse travlt. Hurtigt. Han løber hurtigt. Eller noget. Ja. Hvordan kan du? Og som sagt, det her det er yum yum. Hallo, Det her det er yum yum. Det smager rigtig godt. Nej, yum er her. Yum yum. Jeg gik i den forkerte skole. Jeg synes, det er mærkeligt. Så er det sgu yum. Yum. Hvad kan vi tage? Okay, vi tager bare i dem der. Det er fint. Yum. Ja, det er skide godt. Og så skal vi have pasta og spaghetti. Ja, jeg skal også lige have sådan en sovs. Er du klar, eller hvad? Du vil ikke have yum yum, eller hvad? Easy. Ned med det. Så er vi klar. Hen i det vigtige materialeskab, det er nemlig... vi skal lige have det close up her. Det er gafler, kniv og sakse, og det er jo noget, vi lavede i håndværket. Men det skal lige meget. Og så skal vi koge vand. Så skal vi koge vand. Det bliver hygge. Så brænder vi os ud over det hele. Oh shit. Jeg skal have vand i. Og han tager koldt vand i. Og det skal lige siges, at før så tog han... Ej, fanden. Før så tog han dem her op, fordi han gerne ville have dem her i. Så bliver jeg sgu lige nødt til at stoppe ham. Den skal jeg gøre. Ja, det er godt. Nej, ikke nu. Okay. Vi har vist vist sådan der. Der skal der skulle koges vand. Så skal der koges vand. Og det er larver i. Altså, er den tændt? Det tror jeg ikke. Jo, nu er den, tror jeg. Nej, nu er den. Nu er den. Er den i? Tevarten. Så åbner vi jo. Jeg vil åbne min egen. Jeg skal åbne min egen. Hej, jeg er med. Så åbner vi også lige bilen. Jeg har sådan set ikke været med i videoen indtil videre. Jo, du har det. 2 sekunder. Dufter skide godt. Eller de kan sgu da ikke se det. Vi går lige her. Hvad synes du? Så må vi stå her. Altså, vi flækker det. Vi flækker det simpelthen. Og jeg har en idé, vi kan rykke kameraet. Det kommer. Altså, som sagt, det er yum, det smager fucking Jamen, det skulle da noget til hunden. Okay. Så jeg synes bare, du burde være glad. Okay. Det er dejligt, det er løg. Det er luksus. Jeg knækker altid lidt mere, end jeg skal. Så smager det bedst. Hvis vi ikke lægger det op, hvis vi ikke lægger det op. Mere. Så har vi det her. Yum her for de, så har vi lidt yum her for de rigtige fyre. Tak, Så har vi det her tilbehør. Vores dejlige hot kæft derovre. Så har vi det her dejlige olie noget, som man altid skal i, så der kommer mere smag. Ja. Og lad os bare komme i gang med det. Ja. Ad for helvede. Kæft, det ser klamt ud. Vi rykker lige kamera. Hej. Ja, hvor vi går. Vi har justeret lige op her. Sådan der. Man kan bare se den der grønne en. Nå, ja, de er spredt. Jeg har lige et syn af Fuck, det ser klamt ud. Det er olievildt. Fuck det. Oppe i toppen, der kan I lige se sådan noget grønt noget. Det er en plante. Ja. Vi skal have det smukt syn. Og I skal have det her i jeres yum, ellers kommer det til at smage lort. Vi har lige snakket igen. Fuck. Ja.
Når man laver køkkenting, så skal man jo også have nogle snacks en gang imellem. Og det er det, vi er i gang. Og det er det, vi er i gang med at fikse. Så skal jeg bare gå hen og hente dem. 2 af hver. 4. 2 af hver. Har du fundet? Ja, jeg har fået. Vi laver næsten Karolines køkken her. Ej, det skulle være helt rigtigt. Det er meget bedre end Karolines. Og sådan en lille snack-sack. Så er den der nordkant snart færdig. Og det er fedt. Jeg skal 100 p chili. Ja, det skal jeg have. Kan du ikke sætte det der ned der? Det er jo lige sagt. Ja, men jeg skal også lige være færdig med det her. Ja, det giver mig. Så skal vi Platte! og tage skummer. Okay. Så skal vi have chili noget i her. Altså fordi det er chili her. Det er fordi, at det smager bare godt, når der kommer noget i. Og det er stærkt. Og noget i og sådan noget. Det er simpelthen lidt stærkere. Jeg ved ikke, om I vil se det, men kan jeg godt det der. Det bliver simpelthen stærkt og godt og dejligt. Og så skal vi også have det her løg i. Det krydderi. Ellers kommer det altid til at smage. Man skal altid have det her tilbehør i. Det skal smage så meget her. Og det her, det er næsten hele smag. Ja. Sammen med chilien og olien. Altså det er så det hele, der er. Ja, altså det er svært ikke at være hele smagen. Ej, det gør vi på et andet måde. Nu skal vi bare færdig. Det må du færdig. Ja. I pakker den frem til. Ja, den er smuk. Men ja, vi er snart ved at være færdige. Er vi? Ja. Hold da op, det gik stærkt. Ja. Men jeg må hurtigere, end vi gør. Ja. Det ser godt ud. Det ser satme godt ud. Shit, det ser godt ud. Det kan vi godt spise. Ej. Og så laver vi lige den her. Hvor det her? Har vi bare lavet en lille tutorial på, hvordan man laver det her rogemad. Fordi at det er rigtig godt, at jeg lige har lige for mig. Fordi jeg står og holder kæmpe og fylder. Jeg kan ikke se en skide, det er skide godt. Okay. Færdig. Og så skal man bare hælde resten ud her. Og det gør bare ondt i hånden, fordi det er så varmt. Det er varmt, der kommer. Det er færdig. Jeg er nu færdig. Det var varmt for rødder. Vent nu. Og det er med saksen. Og der kommer nok nogle flere episoder af det her drengens køkken, og så også top 5. Når vi laver bøffer. Næste gang så kunne det være fedt, hvis vi kunne få fat i nogle bøffer. Er ikke Nej, det? vi skal jo selv lave dem. Vi skal ikke få fat i dem. Køb kødet, og så laver vi. Er det ikke en god idé? Og så skal vi måske også lave noget mexicansk pandekager og sådan noget. Ja, vi skal også lave chips. Så vi køber nogle sour cream chips i Netto, og så er det også færdigt med den ret. Men lad os bare gå hen til bordet og Vi skal også vurdere. først. Så er vi klar til at smage retten. Nej, fordi det skal da køle af først. Er det ikke det? Nu skal jeg bare køle af. Og så kan vi, og så er det her det sidste step til at lave det. Det er lige at hakke i det og køle det af. Så kan man tage køle af. Så skal man sidde sådan. Ej, man skal bare lige lade det køle af. Og hakke lidt i det med den her, så det ryger lidt fra hinanden. Fordi jeg smager lidt lort. Har du da smagt lort før, sådan du ved det? Nej, slet ikke. Ej, det har jeg ikke. Jeg har lugtet til. og det har du vist også. Har du ikke?
Det er fedt. Hej, det er hyggeligt. Og her kommer vores lille tip. Kom nu. Man skal lige lade det køle lidt af, og så skal man lige hakke lidt i det, og det ikke er så hårdt. Så er nudlerne kølt af. Dampet faktisk yum. Okay, yum. Dampet kølet af. Og hakket lidt i. Så jeg kan ikke spise det. Det kommer an på en prøve. Men hvorfor ryger mit stadig? Fordi det smager. Det er min mor, der hedder Birgit. Det smukke Birgit. Hun har fødselsdag sidste uge. Ja, altså, det smager sgu fint. Jeg vil give den 8 ud af en 10, jeg ved. Hvad vil du? Den er ikke noget så dårligt mere. Jeg giver den en 8. Ud af hvad? Ud af 100, så er den 5 dårligt. ud af 5.000. 8 ud af 10. Ja. Alt i alt en rigtig god nudel. Yum. Der... Eller må jeg lige spørge om noget? Jeg spurgte. Franken, må jeg spørge om noget? Jo. Det spørger så. Vil I skrive dumme kommentarer til os? Ej, det er ikke det, var fedt. Jeg bliver sur, hvis I gør. Meget sur. Så sur, at jeg ikke bliver sur. Vi laver en Q&A for 20. gang. Og så håber vi, det lykkes. Det ved jeg nok ikke. I kan finde vores Insta og Twitter og alt det der nede i beskrivelsen. Boksen. Det har du sagt altid. Det kommer sgu da også frem. Ja. Nu skal vi lave en afslutning. Mm-hmm. Hej. Hej.